Hej. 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 Og velkommen Til Wi-Fi Let's Play sæson Episode. 2. sæson 2, ja. Selvom den ene sæson var meget kort. Og grund til, at den ene sæson var meget kort, Den nye opdatering kom, og vi ville gerne være sådan up to date og være totalt hardcore og være, I ved jo, fordi at ellers... Slash, jeg blev nødt til at restarte min computer, for der skete et eller andet fuldkommen vanvittigt. Og verden er så væk. Ja. Slash, der er også kommet nye updates, slash video. Jeg troede, jeg satte backup på den, men det havde jeg så ikke. Nå, Philip, hvad er målet i den her? Jeg ved det rent faktisk ikke helt. Få alle achievements. Alle undtagen et. Ja, se alle biomerne. Det er lige så godt som et. Eller også er det bare, eller jo, se alle biomerne. Men Jeg synes, altså vi skal have små veje, vi skal hen til. Jeg synes, vi skal starte med for eksempel sådan noget med ja. få en diamant. Få en diamant. Okay, så vores mission for i dag er på en diamant. Ja. Han er en ravine og en skov. Og det bliver ikke absurd lange episoder. Vi stopper, når vi synes, vi stopper. Fordi der kommer flere videoer på mindre. Vi vil gerne have en, det ved jeg ikke helt. Vi vil sætte tid på en 20 minutter, sådan noget. Øh, 25. Ja, 20. Okay, fordi at mig og vi vil gerne have flere videoer op, fordi at hvis vi tænker over det her, hvis vi tager en channel som for eksempel Robin Tapse, ja, 17, de uploader en video om ugen, måske en gang i en. Er vi enige? Ja, de uploader ret sjældent, men de er på en time. Men de er på en time, men William, hvis vi har en 20 minutters video hver dag, og de tager jo specielt lang tid at uploade det, vel? 8 timer sidder der sådan noget. Ja, crap internet. Så kan vi stadig få en op hver dag. Ja, på crap internet, ikke? Man skulle bare køre den om natten. Ja, så kan vi få en op hver dag, og det vil sige, at vi får en video på, at når du i enden af ugen, eller hvis du for eksempel ser en video, alle dine videoer om søndagen, for eksempel, eller? Ja, så har du med meget materiale. Så kan du se alle videoerne, som er kommet i dag. Eller i den uge, og det er mange flere videoer. Tag til mig. William, vi skal også have noget mere med. Jeg har 20 kylling eller sådan noget. 20 hvad? Kylling. Nej, ikke 20, så er det 4. Philip? Du kan godt høre mig i Skype, ikke? Du kan høre mig. Jo, hvad? Kan du ikke høre mig? Men det er bare fordi, der er ligesom et delay på voice-ting der. Der er en eller anden Skype-lyd. Jamen, hvorfor vil... Okay, det er meget mærkeligt. Jeg ville regenerate al min hunger, og så mister jeg det igen. What the fuck? Det tænker jeg også bare. Det går ret hurtigt. Har vi noget nyt at sige? About? Ja, vi har ændret vores kanalnavn til Wi-Fi. Ja. Nej, nå ja. Yep. Sødt. Ej, jeg ved det ikke. Akavet det her lige nu. Nå ja. Mig og Philip, vi var til Party Hardy i går. Var vi til party? Hvorhenne? I går. Nå ja, det var vi også. Derfor jeg har lidt ondt i stemmen i dag. Ja, vi er begge to ret hæs. Eller ikke hæs, bare ondt i Jeg stemmen. har ondt i stemmen. Man kan ikke lave den stemme mere. Kan man bare ikke. Ja. Mig og Philip, vi Ja, når man bliver stor, så hyggede os rigtig meget til fest med hest. til ingen fest uden hest. Der er ingen fest uden hest. Yeah. Hvis I kender den sang, så er I bare totalt awesome.
Til en fest skal du bære en hest. Ja. Yeah. For der er nok mange af jer, der ikke ved, hvad vi mener med det. Og det er også totalt snobbet, hvis vi forklarer jer det, så derfor kan vi det ikke. Men hvis I ved, hvad det er, så like videoen. Like. Ikke like den, men like videoen, hvis I forstår vores inside joke. Har du overhovedet en hest, Philip, egentlig? William, jeg kan godt lide nu. Den her mad, som jeg gerne vil spise, ikke? Så Ja. bare sådan, nu spiser jeg noget. Hvorfor William? Jeg regenerator ikke. Okay, det her det er meget længe. Jeg regenerator ikke, men jeg er fuld. What? Lyden af det. Det var lige før. Jeg vil ikke sige eller sådan noget. Hvad? Okay. Hvad er det, du laver? Game. Natural. Natural regeneration. Okay, så ved jeg i hvert fald, det er der. Jeg regenerator stadig ikke. Jeg kan ikke spise noget. Har du... Okay, der kom det. Godt. Nu regenerator min hunger igen. Jeg prøver lige at... Det var godt. Hunker? Hunger. Men nu regenerator mit health, fordi jeg spiser noget. Bestemt noget. Fedt for dig. Jeg har allerede gået ned ad mine. Og jeg har skaffet 6 jern. Philip. Vi har lige nogle problemer. Skype session er crap. Den er ude. Desværre. I kan ikke høre Philip lige nu. Kan I godt det? Ja. Okay, Philip er tilbage. Hvad skete der, Philip? Ja. Jamen, hvorfor kunne vi ikke høre dig lige før? Nej! Dø! Godt jeg noget til, Peter. Er det mine ting? Ja. Har du taget af mine ting? Nej. Jeg gør, hvad han er mine ting. Andre mine ting. Så det der skelet der. Ja, det så jeg godt. Jeg vil sige, det er mine ting. Yeah, mine ting. What the fuck? Lyden. Nej. Væk. Og mere væk. Jeg har en ovn. Shit, hvor mange er der lige? Jeg tror, der er en... What the fuck? Eat my wooden pickaxe. Der er en bagfra! Oh. What the fuck? What the fuck? Shit, mit træ. Har du taget mit... Du har taget mit træ, ikke? Ja, det kan godt være. Ja, jeg vil gerne finde noget træ. Spider. What the fuck? Kan jeg få noget træ? Ja. Jeg hedder skeletter. Sut den. Hvis ikke, der står også inside joke. Like videoen. Sut. Til en fest skal du bære en hest. Ja. Yeah. Der er virkelig en sang, der hedder det. Et ØG-sang. What? Der er godt nok mange bones. Det er nogen fra ØG Gymnasiet, der har lavet den. Og hvis I ved, hvad ØG Gymnasiet er, og hvis I går på det, hvis I ser vores videoer og går på ØG, ikke? What the fuck? Så er jeg fandme for nice. Så er det mega nice. Så skriv til mig. Send mig noget hest. Hvorfor? Kan jeg ikke give ham træ? Nej, du har. Jeg har brug for træ. Jo, jeg har. Jeg har nogle tools. Nej, jo du har. Nej, jeg har. Det har du. Nej, jeg har. Har du ikke? Nej.
Vil du have et svær? Ja, tak. Ja. Tak. Jeg går ind og tager den der spider, så jeg kan få noget. Vil du have en pickaxe mere? Nej, Ja. jeg vil ikke have en pickaxe. Vil du have et jernsvær? Ja, tak. Kan jeg godt få noget træ nu? Nej. Her. Kan jeg ikke bare sticks? For det kræ. Hvorfor skal du bruge hvad skal du bruge træ til? En bue. Ej, okay. Hvorfor? Giv mig. Tak. Du er underlig. Til en fest skal du bære en hest. Yeah. Altså, jeg har virkelig ikke nok mad til den her tur. Så jeg går ned i min. Så 17. Spis bare børn. Okay, hvis alt andet er kikser, ikke? Okay, nu dør du. Du dør kraftedeme nu. Okay. Hvis alt andet er kikser, ikke? Så siger I må ikke blive sure, hvis vi nu bare tager en kylling eller to. Eller noget runfish. Ja. Fordi runfish, det er den bedste mad, man kan få. Det er mega godt. Nej. Det er mega godt. Or not. Oh, maybe now. Stop. Okay, der er masser af det her dorite og granite. Er det bare mig, eller er lyden mega delayed? Hvad? Lyden er mega delayed. Ja. For mig er den. Synes vi delayed. Det er det for mig, det er sådan... meget mærkeligt. Nå. 17. Okay. Så kom herover. Så er det okay. Kom hen til mig, fugle. Kom hen og sut min dealer. Nej, tak du. Jo tak du. Ellers skulle da lyst til at sutte min dealer. Skriv ned i kommentaren, om I har lyst til at sutte på min dealer. Og hvis I ikke har, så skriver han på vers. Er det den sti, vi går ned af, hva'? Lapis lazuli. Sut min Picasso. Hvis du har lyst. Hvis du har lyst, så må du gerne sutte den. Hvis du ikke har, så må du også gerne sutte den. Jamen, han er virkelig ligeglad. Ja, du sutter den bare, når du har lyst. Lapis. Ja, Lazuli. William, vi skal bruge lapis til en challenge. Hey, det er mit lapis. Hvorfor tog du ikke jern? Det har jeg ikke gjort. Jo, du har. Du tog sådan en halvdelen jern. Nej, Jo, det kan vi se i optagelserne, jeg ikke har gjort. jeg ved, du har det, William. Ja, det har jeg. Du er tilbage i år. Nej, Må jeg så gerne få mit jern tilbage? nej. Vi kan få dit jern. Værsgo. Hvad laver du? Jeg skal bruge det der. Jeg puttede jern ind i. Ja, men jeg skal bruge vand. Nå. Lille spand. Du lægger det bare vand. Ikke irriterende. Og jeg lægger helvede til. Tak. Ja! William! Ej, William. Seriøst. Ej, gjort. Du ødelægger nu. Ja. Ja. Ej, så. Ups. Hvad skriver du? Jeg skriver ikke noget. Jo, du gør. Jeg skriver ikke noget, Philip. Jeg kunne høre, du skrev noget. Jeg skriver ikke noget. Jeg kunne høre, du skrev noget. Jeg skriver faktisk ikke noget. Det gjorde du lige før. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo.
Jeg har ikke skrevet noget på noget tidspunkt. Må jeg også gerne gå ned i armen? Er det ikke andet 2 fremmer? Jeg har givet dig tilbage. Nej, fordi jeg havde 20 derinde, og så var der 10, da jeg kom ind. Og der ligger 11 i din ovn lige nu. Ja, og jeg er på 3. Mm. Ja, det vil du kan ikke se nogen af de achievements, jeg får. Hvorfor? Fordi jeg har ikke fået Getting Wood achievementet. Hvorfor ikke? Det har du sgu da. Nej. Når du døde? Nej, men man får ikke sin achievement resettet af, man dør. Nej, men altså. Nu er det meget det. Er det der mine ovne? Altså ikke den der kører lige nu. Det vil jeg godt. Lad være med at ødelægge mine ovne. Det gør jeg da ikke. Jeg tager bare kul. Lort, det er ikke sygt. Okay, William, skal vi lave netherportalen? Nu? Ja. Vi har ikke noget diamant. Vi kan bare putte lava, og så kan vi tage lavaen op og... Hvad? Vi kan putte... Nå, så den ligger ned, eller hvad? Ja. Nej, William, sådan her. Nå, vi sætter vand. Ah, ja, hvorfor ikke? Det går da allerede ret godt for os, vil jeg sige. Oh shit. Nå, irriterende. Men har vi noget flint? Nej. Ja. Så er det godt, jeg kan se gravel. Yeah. Fuck det stener der lige nu. Ja. Totalt awkward. Ja. Sult min ost. Okay, skriv ned i kommentaren, hvis I har hår på osten. William. Hashtag hår på osten skal I skrive. William han er seriøs på deres liv. Jeg vil ikke forklare hvorfor, men det er han. Du tog noget af mit hjerte igen. Jeg har ikke taget noget af dit hjerte. Hvad? Jeg har ikke taget noget af dit hjerte. Nå, 17. Det er også lige meget. Vi deler. Ja. Vi deler. Ja, vi gør. Men du tager bare det hele, men ikke give noget til mig. Det kaldes ikke at dele. Giv mig noget mere. Jeg har ikke kun 7, men 2 sæk. Jeg skal lige bruge noget. Til hvad? Det er en spand. Jeg skal bruge noget til armor. Fedt. Jamen, hvad laver du? Det er mit vand. Giv mig mit vand. Shit. Er det her, man skal sidde? Ja. Nej, det var ikke der. Men fint nok. 1, 2 højere oppe. 2 højere op. Der. Ja. Hey, der er nu vand i forvejen. Nu går jeg der bare. Fint nok. Jeg venter på, at jeg har fået nok til at lave et fuldt sæt armor. Det er ikke særlig sødt, det der. The fuck.
5 jern. Det er fint nok. Jeg har dem jern. Yeah. Ja. Hakker lige lidt gulv. Mangler bare en hjelm. Der er mega meget syre det på hjelmen. Ja. Eller, fordi jeg er der ikke, men altså. Nej, der er også mega meget for mig, så. Ja, okay, det er nok. Ja, det er sikkert fordi du er inde i det. Jeg tror, jeg spiser noget rotten flesh. Jeg skal nok. Nej! Pil. Jeg skal stadig. Ja, godt. Ah. Pow. Sjak. Jeg kommer, William. Good. Hvad? Hvor er du henne? Jeg er lige ved vores portal. Eller inde i netter ved vores portal. Okay, lad os lige, vi slutter i netter, kom til netter. Ja. You know what? You got the flint still, so I don't care. I just used up my water, didn't I? Okay, William, det der man gør det igen. Det var sjovt. Alligevel. Ja, lad os stoppe. 3, 7, 1, hej hej.